Vi kender alle den klassiske småkage. Men hvad er forskellen egentlig på en cookie og en småkage? Vi kan selvfølgelig se det i størrelsen. Derudover så er det også teksturen. En småkage, den er sprød hele vejen igennem. En cookie, den er sprød i kanten. Og så bliver den blød, når man kommer ind på midten. Hvis du kunne tænke dig at prøve en af vores velsmagende cookies, så hop ind på vores hjemmeside og bland din helt egen boks af lige netop dine favoritter.